Jeg vil bare lige fortælle, at Iris er mega god til at finde vej. Det var virkelig mange muligheder der er, og hvor mange forskellige muligheder er for øjneåbnere, hvor jeg bare sådan er helt alene og skal opfinde alt selv. Ikke fordi jeg ikke plejer at gøre det, når vi er to, men jeg tror bare, jeg har haft så mange drømme omkring det her, og sejle ud på den her tur selv, og sejle rundt som en sejlende vagabond, eller hvad man kan kalde det, i nogle måneder. Så det føles bare så surrealistisk, og jeg har så mange idéer, jeg skal prøve af. Det er bare virkelig, det er virkelig svært at beskrive, hvor meget det her det betyder for mig. Jeg føler sådan, okay, nu er jeg kommet til det punkt, hvor jeg sådan har gjort alt, hvad jeg sådan i min vildeste fantasi sådan drømte omkring båden. Selvfølgelig er jeg bare blevet frisk på endnu mere og sejle endnu mere og så videre. Men det her med at sejle alene rundt og være sådan, wow, det her det kan jeg sgu også. Det var sådan en ultimativ frihedsfølelse. Og jeg bare sådan, nu kan jeg bare tage ud, hvis det bare er mig, og jeg ser, der er godt vejr. Og når jeg går på online, så er der jo så mange muligheder for det, så det skal jeg bare. Askepot! Ja, jeg elsker fucking livet lige nu, mand. Fedt. Denne båd er socialt udfordret i Træsløslæge.